Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag der spiller vi noget Pit Battle inde på Hypixel. Og ja, vi spiller... Hvad skal vi bygge, tror du? Vi skal bygge en strand. Det kan vi godt. Så jeg tænker, at vi skal bruge noget sand. Jeg har bare lige gulvet til vand, skal jeg ikke det? Jo, det tænker jeg var meget fint. Og sand. Så bygger vi en strand. Løb den ikke? Nå. Jeg fylder det ud. Så der er det ikke en passende. Jo, så skal den nok fyldes ud. Ja. Nå, så. Bare fylde ud. Ja. Nå ja, nu har vi os om strandet. Hvad er det, så vi skal snakke om, Gert? Jo, det er fordi vi har tænkt på at starte på strandet, hvis I kender den server. Ja. Og det er fordi vi har et lille problem derinde, og det er at som I nok ved, så har vi 2 accounts, begge to. Det vil sige en Smurf-agtig. Ja. Og så dem har vi så spillet lidt på derinde, fordi vi synes det blev lidt for kedeligt derinde. Og så vil vi så starte det på dem. Men de er så kommet for højt derinde, så vi kom til at rank op. Så nu skal vi så prøve at se, om vi kan snakke med en admin for at få dem ned igen, så vi kan komme til at spille derinde. Ja, så det er credits til dem, hvis vi kan få lov til at rank ned. Ja. Det kunne være dejligt. Og så vil vi starte en serie derinde. Men vi ved ikke, om det skal være sådan lidt sådan Preston-agtigt, sådan hvor det gælder om at komme op i de højere ranks, eller om det... Det er fordi vi har nogle bror derinde, som sagt, som er rimelig højt faktisk. Ja. Rank. Og vi kan lige rangsen, det er Arteria, det starter du i. Ja, det starter du. Og så kommer du til Bertha, og så kommer du til Sara. Men vi kalder det for Kara, fordi det synes vi lyder lidt bedre. Ja, det er nemlig lidt dumt. Ja. Sara, det er noget ejeren, han kalder det, og så det lader vi ham kalde det. Vi kan bare lige beach, ja. Men den serie, den prøver vi at starte op, hvis vi kan komme ned. Ja, det er præcis. Så det er noget, vi håber rigtig meget på. At vi kan få startet derinde på. Det kunne være dejligt. Det er i hvert fald nice. Så det håber vi lidt på, at vi tager godt imod, og hvis der er noget ting, der skal laves om, så skal det selvfølgelig laves om. Men det er bare stille. Sådan her. Ja, nu 3 minutter og så videre. Fedt. Nå. Hvordan fanden kan du bygge det sådan her? Hvad? Nej, nej. Og selvfølgelig så prøver vi også at få en serie ud af det her. Så Ja, bare sådan, ja. sådan lidt hygge. Ja, hvordan kan du få din til at stå sådan der? Nej, jeg kan det.
Du skal bruge string. Grip. Det kunne også godt blive sagt lidt klar. Skønt godt. Oj. Yes, man. Det er sådan en lille kæmpe skærm, det der. Spil lidt af en ro. Jeg ved bare ikke, om det er for langt, det her. Nej. Det er vist fint. Jeg så jeg kan ikke finde noget job lige på. Og så nogle leaves. Så dem her. Og så der var lige en palme. Aha. Det skal sgu nok blive godt, det her. Ja, det synes vi selv. 1 minut! Jeg har så lidt tid tilbage, man. Rip. Okay, det er en rip palme der. Den ser meget fin ud. Hvis vi gør os en god tjeneste, så går og skrive til Hypixel, at de skal sætte noget mere tid på det her. Ja, det kan være rigtig langt. Vi vil glæde jer til at se jer derinde. Så skal vi sgu nok sætte 30 sekunder! Rip. Jeg er rip. Det løber sgu også en kæmpe stor. Så det bliver nogle villages. Sådan der. Smukt! Smukt, mine damer og herrer, smukt. Det der, det er bare beautiful, man. Okay. Okay. Jeg smider lige like for det der, for det var fandme smukt. Ja, jeg synes sgu det var meget godt. Og Rage. de der palmer, de sidder lige hvor de skulle. Ej, nej. Den er fin. Den er god. Nej, jeg giver den poop. Jeg giver den OK. Den var fin nok. Et sandslot. Ej, det kunne vi også godt have tænkt på at lave. Ja, det er Palmerne, dem er jeg ikke så glad for. Jeg giver den poop. Ja. Det har det alt for lidt. Det ser sagt med fake ud. Jeg giver den super poop. Ja, det er nej. Det er simpelthen. De der ude i vandet. Nå. Det her kan jeg sgu egentlig meget godt lide. Jeg giver den good. Ja, Hvad kan man købe? jeg giver den OK. Her der bliver det sådan lidt for firkantet. Ja, det har ret i. Nej, inde i shoppen. Det er nogle høje stole. Den er noget fedt. Tændstikkemænd. Der er alt for mange mænd herovre. Super poop. Wow. Der har de været lidt for ambitiøse. Ja, og det her. Skovtur på stranden. Og de ligger godt nok langt væk fra stranden. Jeg giver den poop. Ja, den har jeg god ting med. Hvad er det der? Er det squids? Alt for lidt strand. Cool. Det er ikke godt det der. Det her. Hvad er det her? De har lavet beach. De har lavet en beach. Super poop. Det kan jeg ikke lide. Den kan jeg faktisk godt. Jeg kan godt lide den der. Og så kommer lidt den der i. Og den, ja, det er vores ikke den bedste, det vil jeg godt give, men Ej, det. vi Vi ligger godt. prøvede. Okay, der ser man, hvor dårlig man kan være. Ja, det giver fandme super. Hvad sker der her? Ja, det der er godt, det er super cool. Og det er så nice noget med de der effekter. Ja, jeg kan godt lide det. OK giver jeg den. Ja, det. Så slår det så sjovt ud. Okay, hvad fanden er det her? Ja, jeg er super på den. Jeg kan ikke se deres tanke i det her. Jeg har bygget 3 ting ude i vandet, og så i vandet. Den er så fed. Den er fed, den her. Det kan jeg meget godt lide. Ja, den Jeg giver den good. Ja, det er også cool af min. Vi kom Så på andenpladsen! Det er Andenpladsen! sgu da meget godt. Se, Andenpladsen! det er sgu da meget godt. Synes jeg. Det er meget god. Den var så skøn. mere. Det tænker jeg. Den var faktisk meget god. Jeg tænker på, hvad er episoden af? Skal jeg bare nej? Får vi ikke tage mere? No. Nå, ja, vi bliver nødt til at slutte den af. Ja, ellers bliver det for Hvad for en lobby er du i, så kan man lige hen til dig. Ja, det må du. Nå, men vi siger tak fordi I gør så med, og ja.
Vi håber, I like, subscribe og kommentere, hvis der er ting, vi gør bedre, eller ja. Så hej hej!